Jonas Boring, jeg holdt et par ugers pause med landsholdspause, og nu møder I SønderjyskE. Hvad tror du om den kamp? Jamen, det blev meget lige den kamp, vi mødte, da vi mødte dem på hjemmebane. Det blev nok et SønderjyskE hold, som formodentlig vil stå lidt langt tilbage på banen, hvor de gerne vil overlede initiativ til os. Og så er det vigtigt for os, at vi kan finde de åbninger, der skal til, og det er selvfølgelig det, vi går over nu her på træningsbanen. De var i en periode, hvor det ikke gik så godt for dem sidst, I mødte dem, men nu er de trådt ud af Europa League-kvalen, og så er det som om, at de kom lidt tilbage på sporet i forhold til sidste år. Hvordan vurderer du dem i forhold til sidst? Jamen, vi kender jo SønderjyskE. De har et rigtig godt hold og nogle gode spillere, og vi så i sidste sæson, hvordan de sprudlede, og det er ligesom det, de fandt frem til igen. Så det bliver en svær kamp, men vi ved også godt, at vi er inde i en god steam, så hvis vi får til at fungere igen, så har vi gode muligheder for 3 point. Hvad har I brugt landsholdspausen på? Jamen til at samle kræfter og nyde med familien og slappe lidt af. Og så er vi fuldt fokuseret nu på søndagens kamp, og vi har haft et par gode træningspas, så det ser fint ud. Du har fået et par kampe fra start og har kvitteret med et par mål her senest mod FCK og Horsens. Hvordan har det været? Jamen det var dejligt. Det er ligesom det, jeg er med for. Mål og assist, det synes jeg selv, at det bidrager fint med at følge mig i god form ind i en fin periode, så det håber jeg fortsætter.